Denne lille fyr her, det er så Buddha. Han blev navngivet Siddhartha Gautama. Han voksede op, og da han var 29 år, så blev han godt træt af sin far. Og så drog han ud i verden for at finde meningen med livet. 445 år før vores tidsregning fandt Buddha meningen med livet, da han sad under et bodhi-træ i byen Bodh Gaya, som lå i Indien. Cirka 400 år før vores tidsregning døde Buddha som 80-årig, hvilket var meget gammelt. Faktisk kunne man kun regne med at blive 40 år, så var det slut. Nå. Hans disciple fandt ham så død og besluttede at gå ud i verden og sprede hans lærdom om sindet. Kongen af Ashoka Maurya var den største regent i det gamle Indien. Han gik over til buddhismen, efter at han havde overvejet, at 1000 mennesker var blevet dræbt i krig. 250 år før vores tidsregning sendte han sin søn og datter til Sri Lanka for at udbrede Buddhas lære og gøre dem til buddhister. Først 320 år efter Buddhas død blev hans lære nedskrevet på det hellige sprog Pali Canon. Før det blev det overleveret mundtligt fra generation til generation. I år 372 blev buddhismen udbredt til Korea. Og så var han der, og så var han over det hele. I år 642 udbredes buddhismen til Tibet, og det smukke Chohang-tempel blev bygget i Lhasa. I det 12. århundrede forsvinder buddhismen næsten helt fra Indien. I stedet for er det hinduismen og islam, der er de dominerende religioner. I år 1197 bliver det store buddhistiske Nalanda Universitet i Indien næsten ødelagt af muslimer. I året 1891 blev The Maha Bodhi Society grundlagt i Sri Lanka for at forene buddhister fra hele verden og for at rejse penge til genopbygningen af de hellige buddhistiske steder i Indien. I løbet af det 20. århundrede spredte buddhismen sig til resten af verden.